Jeg kan forstå, at der er nogle misforståelser en gang imellem om, hvor min hund leger, når vi kører med jeres system. Ja, det skal jeg edderbadult med låter for, din mor. Min hund leger også, og de leger den fuldstændig klassiske leg, som alle andre også leger. Og det er fangeleg, altså katten efter musen, eller hunden efter hjorten, kald det hvad du vil. Og en leg starter altid sådan her, vil jeg lige sige, at lad os nu sige, det er hende her, Vendetta, hun går hen og siger, jeg vil gerne lege med Manifé. Hun opfordrer ham ved at gå hen og prikke ham med snuden. Så prikker hun ham sådan her og siger, sådan. Nu kigger hun på mig, kan I se det? Skal vi lege? Og der skulle jeg så løbe.